Hej og velkommen til. I dag der spiller vi simpelthen det her event, der er i gang nu. Eller event, der er, jeg ved ikke, om det kan kalde det. Men for den lige simpelthen fødselsdag. Og de fylder 3 år, som man kan se på mit fine backbling her. Kan vi lige... Det bliver måske træt i længe, det her. Så vi går, vi lige skal... Kan man stoppe emote eventuelt? Vi kan lige bruge den der. Det er sådan en, der er kommet. Den har fået gratis, bare ved at logge ind. Og det gør man, hvis man logger ind. Men nu er 1. oktober, som faktisk er min fødselsdag. Ja, det var der nok ikke så mange, der vidste. Det går godt, at nogen der vidste det. I don't know. Vi spiller simpelthen det her i dag, og det gik ikke særlig godt. Det var en skuffet fødselsdag, det vil jeg kalde det. Jeg ramte ikke så meget, som jeg plejer, men så kom jeg bare mod en masse sweats, så jeg ved ikke... Og så prøvede jeg bare at klare de her challenges, og blev laser, og... det var hårdt, det var det altså. Så for at det skal ende på lidt bedre, så mig og Billy, vi spillede lidt inden alt det her fødselsdagsnåde, det startede. Så det kommer nogle clips af til sidst, det er så optaget før, men det var sådan, det ikke skulle slutte på mig, der også lidt... Ja... Ikke lige det bedste humør, så tænker jeg, det er bedre at slutte på det andet. Det er derfor, jeg valgte at gøre den rækkefølge. Så ja, yeah. Enjoy the video. Nå. Så er det simpelthen Footnotes fødselsdag her. Det laggede rigtig meget. Jeg håber bare, det er på grund af lobbyen. Det tror jeg måske. Det var. Det finder vi nok ud af. Vi skal simpelthen ned og danse med nogle kager. Og igen, jeg går ud fra, at de er ved hver eneste piver. Er det føles virkelig... Kan jeg sådan FPS-counter på? Der er en festlig boost her, kan jeg se. Ej, det vækker da helt vildt. Hvad er det der? Det finder vi ud af. Det må vi lige finde ud af. Der er fødselsdag her. Og der er en kage her! Dans. Lige dans. Og så skal vi have noget kage. Lad mig screamer. Dang it. Jeg skal så lige have fundet ud af, hvad fanden det er, der gør, det lækker sådan. Vitamin, hvad er det? Tjum. Wait, der er en XP coin. Nå. Okay. Jamen, thank you very much. Wait, kagen er allerede spist. Vi kan lige danse alligevel. Det der vi er. Tror det er så der vækkes på. Altså den passer rigtig meget til temaet, ikke? Men hold kæft, den har sparket rente. Det er jo helt vildt. Hvor er den lige fra? Var det fra sidste fødselsdag, man fik den? Det må det være. Ja, det tror jeg det var. Okay, ja. Fucking hell. Okay, han er fuld liv. Hvor der er kage der. Kagen er spottet. Jeg vil bare lande, og så lige tage 2 stykker, for så har jeg dem. Det kan være, at vi kan være gode venner her. Den. Gode venner. Ja. Jeg ved, hvad er den. Ja, yeah, så har hun fundet en shotgun i mellemtiden. Det er ikke fedt. Så må du lade være med at håndte mig sådan. Her er der nogle balloner. Det må betyde kagen er herovre. Ja, den står der. Det er sikkert den her emote, man ikke kan bruge den ved andre skins, for den er altså ret god. Man er bare lidt langsom, men. Så jeg skal nok hellere løbe. Der er sgu stadig folk her. Men er der kage? Det er jo lidt det, der er det vigtige. Det ligner det ikke rigtigt. Altså nu er det ikke nemmere at se, fordi det er min zone. Jeg tror ikke, der er noget kage her. Kunne der så lige være en big pump? Næh. Ej, det kunne have været pænt det der. Går jeg lige sgu. Der er gaver! Hvad er satan? Det vil jeg gerne. Ikke passe ind. Okay, hernede. Der er nogle balloner her. Hvor fanden er kagen hen? Er den herinde? Jeg siger, der er den. Den gemmer sig her. 5 ud af 10. Okay, vi skal ikke til at dø i stormen for at lede sådan en kage, det er dumt. Ikke bare på mig.
Og der er mere end en nu. Fuck hell. Folk vil gerne zone fight. Jeg startede også lidt, men jeg er ikke regnet med, at der var så mange. Men hvor der var det? Når du har sådan en robot. For sent. Åh, det er dig. Ej, det gør mig glad, sådan noget der. Hvor fanden? Er der ikke nogen kage i Steam, eller hvad? Det kan da ikke passe. Der er åbenbart ikke nogen i Steam. Hvad fanden er det for noget? Og der er heller ikke nogen i Craggy. Det synes jeg, der er lidt irriterende. Jamen, så skal vi til... Sol har været Doom, så er det åbenbart en. Så kører vi derovre. Vi tager bare offroad så. Det er også fint nok. Men der er simpelthen i Sweaty, i Dooms, Salty, Holly, Weeping, Sløby, Misty, Lazy, Retail og Dirty. Ifølge det her kort. Så det er simpelthen det, vi går ud fra. Så Lazy, det er lige på kanten. Det går, vi lige skal have den på vejen. Ja, lad os lige tage den i Lazy så. Ja. Spotted. Der er nok parkeret en helikopter. Der er nok ikke meningen til, at blive jønket. Ej, så har lige hørt den her vej. Der er sgu en person her. Hvad laver han her? Ej, hun har ikke meget liv. Og hun har masser af fisk, til derfor hun har fået så meget liv så hurtigt. Sådan. Fik jeg ikke den der? Den registrerede simpelthen ikke. Den der. Okay. Ej, men altså, væk. Jeg rammer ikke så meget i dag, men jeg føler, at jeg bliver laser rigtig meget. Min mission er jo egentlig bare, det får jeg heller ikke lov. Jeg skal lige ud og danse. Hvorfor er der kun fucking burst i det hus? Altså den der pistol, men det er ikke meget bedre. Og så kommer han med en shotgun. Oh my god. Nu kommer alting til at gå meget bedre. Så skal du ikke spleefe mig. Fucking bitch. Jamen jeg nåede ikke at danse i Holly, fordi jeg fik en burst. Så vi tager ind igen. Du tager ikke det. Jamen altså, hvorfor lander du der? Bloom. Jamen, jeg ved godt, du har fundet en lame, og det er fint. Okay, fedt. What? Oh my fucking god. Ej, jeg kaster dig ikke der mere. Wow, jeg er kommet 1105. Jeg har fået to år i foil. Det går ikke godt. Det gør det ikke. Oh my fucking... Okay, hvorfor er det ikke bare i hånden? Holly, hvorfor er det, jeg begynder... jeg skal bare lande på de dumme kære, mand. Jeg har en plan. Please, at der er en af de her biler, der virker. Så har vi sgu den her. Og så kører vi bare. Nu har vi danset. Det er fint. Du skal sgu ikke begynde at skyde på mig. Så kører vi. Og så looter vi et andet sted. Og så tager vi ind i Sweaty. Og danser der, og kører til Doom, så danser der. Det er the way. Så lande, så kører vi. Der er også en... Nej, jeg tror lige, det var en spiller, det var en... Ja, det ved jeg ikke engang, hvad det er. En mast. Kan jeg lige skulle have den her først. Hvorfor er der for en, der flyver efter mig? Nå, han er ikke flyver efter mig, han er bare der. Der var vi sådan der. Der er simpelthen, der landede derude. Han keder sig. Jamen, det er fint, du er parkeret i hjul. Nok fordi han engang har haft sløbtrukken på sig selv. Der er også en, der landede herude, eller hvad? Ja, selvfølgelig er det det. Jamen altså. Det er der folk, der hygger sig der. Og det skal de bare have lov til. De gør det så godt. Det synes jeg ikke, jeg kan være bekendt at komme på styre. Kage? Er du her?
Ej, hvorfor er den ikke her? Den er her. Så vi sniger os lige over. Danser. Og så smutter vi. Så han derovre, han må lige hygge sig. Det vil han sikkert gerne. Så tager vi til Dooms. Det er en fejlfri plan, det her. Kan I mærke det? Det bliver rigtig godt. Hvem er det nu, der skyder efter mig? Hvorfor er der folk over det hele? Jeg forstår det ikke. Jeg vil bare gerne lige danse ved nogle kager. Hvorfor skal folk skyde mig? Overalt. Nu er en jagt. Oh my fucking god. Jeg skal bare... Du skal... jeg stiler virkelig snart. Altså, hvorfor er der folk over det hele? Jeg skal bare væk, og jeg skal bare danse. Hvorfor er det ikke bare kan lade mig fucking være? Helt ærligt. Tak. Tak. Lad mig være. Jeg magter det ikke. Jeg skal bare over danse. Så må du nakke mig bagefter. Ej. Du skal lade være. Ej, jeg håber du dør, Jeg har sikkert bare mange af. Åh, fuck af! Fucking bitch! Det er også lidt voldsomt, men altså... Ej, kan folk ikke bare gå hjem? Jeg skal bare lige danse. Han spækker ikke. Det er nok meget godt, ellers er jeg nok begyndt et eller andet sinde med. Det er hårdt det her. Det er ikke en god første dag her. Ej... Så kan jeg flot komme over og danse nu, når vi er skudt på. Det kunne være rigtig lækkert. Den er der. Kagen er spottet. Hvis I skal skyde mig, så vent lige et sekund. Sådan! Jeg hader burst. Fucking smed ham med den shotgun, og så gav jeg mig grammen en burst. Jeg hader burst. Bare lige hvis I ikke hørte det, så hader jeg burst. Bare lige hvis I ikke hørte det første gang, så... Oh my god! Det er stramt. Jeg har stramt. Vi fik klaret det. Det er fint. Så, nu er det blevet 3 år. Den passer meget bedre til min skin, faktisk. Det kan være, hvad det er, der gør det. Hvad var det mere, man har fået? Det var rap, der er. Så. Så tager vi sgu lige en sidste. For nu skal vi ikke gå efter noget bestemt, nu skal vi bare spille. Og nu har vi et backbling, der passer bedre til, ud af den gule farve der i lyset. Den er ikke så god. Men eller, jo, der er lidt gul der og der. Og det er måske mere gul. Det er lige meget. Ah, okay, fedt rap faktisk. Så hvad skal man skyde? Så går den lige sådan... Piu. Så får den sgu lige noget konfetti. Det er faktisk meget pænt. Det er bare ikke min dag. Jeg kan stille ikke noget lande heller. Så, ja. Yeah. Der er millioner lander hernede. Men sådan er det altså. Så er der en ovenover mig, der lister rundt. Lister vi lige rundt om ham. Der kommer flere. Surprise. Der er ikke match. Og ikke en eneste big pump heller. Ej, men altså. Jeg synes, jeg fortjener mere end det her. Det synes spillet åbenbart ikke. Ja, for meget liv. Hvor jeg er ikke sidst, det var så nej. Okay. Man er godt loot. Noget scrimmy shit, det her. Der er et limit på, okay.
Det var jo ikke lige det mest episke. Det blev lidt skrim til sidst, på grund af det her... Ja, jeg bruger Morten hver gang. Skal base matchmaking. Ja. Det tager vi med. Det bliver nok ikke meget bedre for mig i dag. Jeg spiller ikke særlig godt. Og jeg kommer virkelig mod nogle sweats. Jeg ved ikke lige, hvad der skete. Om du har vandt to games i går, eller hvad fanden der sker. Men ja, det er voldsomt i dag, synes jeg. Og så rammer jeg bare ikke så meget. Men det, sådan er det shit. Det var i hvert fald det for birthday challenge. Yes. Så kommer der lige et par clips her sammen med Billy, hvor det er, at vi spiller lidt, og det gik noget bedre end det her, det gjorde. Altså, vi nåede ikke spille så meget, men ja, det gik bedre. Så ja, enjoy. Og er vi synge? Ja, vi synge. Nej, der er måske så en millisekund. Ja, det er meget lidt. Det er godt ramt, når der ikke er noget musik for mig. Ja. Jeg synes, du har talt lidt på. Siger du, er tyk? Ja, lidt. Lige. Nej, jeg siger, du er grøn og grim. Wow! Nå, men prøv lige, der er ikke nogen loot spawn til et andet sted der. Ja, jeg ved det ikke. Der er stadig en af vores mates, som er i Sweaty. Der er en lille ring. Nå, der skal du igennem med en bil. Ja. En af vores mates, han sidder fast i Sweaty. Jeg ved ikke lige, hvad han laver. Mus. Jeg tror, han sidder fast i dit rum, eller andet. Han bare sidder bare stille. Jeg kan ikke se den ene. Har vi kun to tilbage? Jamen, hvad? Den tredje, den er gode. Ja, den tredje, den er lige ved os. Det har man sidder fast i Sweaty, er det ikke? Nå, men der er en lige, der går klods op af os der. Mm. Nå. Kunne du lige høre trampet? Tramp. Jo, men det ignorerer jeg bare lidt. Nå. Jeg er kommet. Wait, what? Åh, for hvordan fanden kom han så hurtigt over? What? Nå, okay. Nej, vores mate er ude at svømme. Burde han ikke ruste det, der? Ej, han er sådan sej dude. Selvfølgelig også Tony Stark, der har lavet det. Det er Tony. En anden hopflopper. En drift hopflopper. I can hold it. Whee! Vi er synkron. Nej, det er ikke meget synkron. Vi er faktisk, pænt modsat af hinanden endnu. Ja, der er vi simpelthen mod hinanden og så væk fra hinanden hele tiden. Det er lidt sødt. Personal best. Nummer 1. Kønne number one. Kønne på nummer et. Ja, sådan det skal være jo. Bidip. Der er kun 7 andre tilbage. What the fuck? Jeg har et kill. Der er også. What? Der er nogen, der rifter. Ah! Rønt begge to, 80. Hvor langt død? Ja. Baner. Ja. Hey. der er misset nogle dumme shotgunskud. Men det er fint. Det er fint. Jeg ramte dem begge to med den der beam der, den samme stråle. Det var sidste, fordi begge to prøvede at pikke ikke sin væg. Jamen, så er du sidder bare inden. Yeah. Kæft, du er sneaky. Han døde. Og der er flere. Er det ikke? Det ved jeg ikke. Jeg sidder med og charger ned i busken. Oh. Der er to nu. Han døde. Der! Jeg var sniped. Jeg er ingen der hvorfra. Vil vi synge igen? Vi synge! What the fuck? Lol. Mate på... What the fuck? Er klar på, at jeg får den til os? Ja. Oh. Jo, jeg glemmer at have en charge. Nice. Kommer helt krop dig. Fuck, jeg er ikke klar, jeg skulle igennem. Oh my god, så sprang den i hovedet på mig. Han er hvid, ham den ene. Ham det der? No. Blød. Åh, var det kun ham? Ja. Men han sidder lige inde i busken. Det er jeg ikke havde. Jeg mistede mit skud. Jo, fuck. For helvede. Så sidder jeg i busken nu. Okay. Bare mens han er distracted noget andet. Der er mere end en.
Okay. Hej. Hej. What the hell? Der er ikke ingen ser. Nej, der er det faktisk ikke. Ej, jeg bygger han. Ja, hej. Ja, pas nu på mig i ansigtet på dem. Nå. Okay. Ham lige, han er rundt 50. Han kommer op til dig. Han er cracked, han er der. Nice. Cracken begge to. Hvorfor jeg rammer begge hele tiden med dem her? Han er knocked. Nice. Den anden, han har ramt 90. Han sidder nok hernede. Han er low. Jeg vil klare ham. Han er død. Jeg vil klare ham. Du kan klare hans lig, kan du? Jeg kan. Godt lad. Det gjorde den nærmere. Åh, for det gjorde det der fandme også. Jeg tror ikke, du får lov til at prøve. Nej, nok ikke. Jo, der er tre i vejen, det går bare. Jeg rammer begge to igen, Anna. Jeg rammer to hver gang, og den er nok. Nå, fuck. What the nej, fuck? Den sidste, han er over siden af mig. Ja. Nej, Thor, han ramte ikke. Han er cracked. Fuck. Nice! Ja, den er lidt udsat, at man bruger den der. Ja. god sang, god sang. Da, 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 da